God aften, Tobis Freedom YouTube-kanal. Jeg vil gerne tale om folkemøde. Hvad det hedder, jeg behøver sikkert at vise det i billeder og tekst lige nu, men måske skrive i part 2, for vi ser jo, men folkemøde, som jeg kalder dolkemøde, eller elitemøde, eller svindlermøde, og jeg kan finde på de værste navne til det her møde. Altså, er det en fortjeneste for Bornholm? Tjener de fedt på økonomien? Er befolkningen ikke dog snart træt af de her mennesker, som slet ikke er ærlige over for os, som bliver valgt ind af masserne og borgerne, og så vender de sig om og bliver fuldstændig vennegrupper, og det gælder dem alle sammen. Hvorfor skal de her mennesker have så meget talefod? Jeg forstår det ikke. Nu har jeg lavet en video om hemmelige pengeselskaber på Borgen, hvor jeg forklarede, at det er hemmelige pengepartier, der kontrollerer Borgen med donationer og funding, blandt andet liberale erhvervsform. Plus, det er ikke dem, der skriver deres tale. Det er deres embedsmænd eller spindoktorer, der skriver deres taler. Det vil sige, når du ser politikerne på folkemødet, så er det ikke deres egen ord. Det er andres. Det er ikke deres egen ord. De gør, hvad der bliver sagt. De er slaver og ordenfølgere. Det gælder alle 179 medlemmer. Det gælder dem alle. Jeg ved ikke, hvor mange de sidder inde på rådhuset og resten af rådhuset i Danmark. Det er fuldstændig ligegyldigt. Bornholmerne og dem, der bor på Christiansø og Frederiksø og hvad fanden jeg som hedder, råber ikke jagt i gevær og siger fra. Bornholmerne synes, det er fedt og en fed fortjeneste og skyhøj økonomi. Og der kommer turisme til øen. Politikerne får sikkert lov til at flyve gratis fra Københavns Lufthavn til øen. Det foregår ligesom en almindelig festival. Bortset fra at de diskuterer politik. Der er måske også nogle musikalske indslag med andre promerende mennesker. Aner det ikke. Jeg har slet ikke kigget på programmet. Jeg har fået at vide, at jeg vil ikke sige, hvem det er, men pålidelige kilder er, at der foregår nogle meget mærkelige og mystiske ting, når de her mennesker er samlet til folkemøde. For eksempel er de tvunget til at bo samme køn, to og to. Altså mand og mand, og kvinde og kvinde. Der er også blevet fundet mange sælsomme ting på Sandvig Strand, for eksempel kondomer. Efter folkemødet. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, den teori. Jeg har fået det at vide fra andre. Jeg ved det ikke, om det er rigtigt. Og når de bor sammen, samme køn, to og to, så foregår der nogle sexorgier. Jeg ved så heller ikke, om det er rigtigt. Jeg kan hverken bekræfte det eller komme med evidens. Buff eller evidens, men det kunne sgu godt være. Så man må sige, at alle politikerne er nok swingere. Det vil jeg tro, de er.
med ligefrem at kalde dem pædofile? Ah, det tror jeg sgu ikke, de er. Men som sagt, der foregår mange mærkelige ting på dolkemødet på Bornholm i Allinge, hvor det foregår. Det har kørt siden 2011, det er vel 12 år, det har kørt nu snart. På forslag af Bertel Haarder, eller Bertel Haarder, som han hedder, tidligere undervisningsminister, som er en af de mest forfærdelige mennesker, der sidder inde på borgen. Han er simpelthen så rædselsfuld. Jeg ved ikke, om det er en rolle, han har påtaget sig. Aner det ikke, men han er styg er han. Han kan ikke tåle kritik. Han har råbt af mig. Både til åbningsdagen og tilfældige dage, hvor jeg bare har været derinde på Christiansborg, hvor jeg mødte ham. Han er ikke noget rart menneske. Han er meget... Han virker som en meget vred og sur og fornærmet, indspist menneske. Men det var et forslag af ham, at de skulle holde folkemøde på Bornholm i Allinge. Efter noget inspiration fra Sverige. Er det Sverige, der har noget tilsvarende? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om der findes andre politiske festivaler. Aner det ikke. Også bedøvende ligeglade. Men det interesserer ikke mig, og jeg er også blevet spurgt, om jeg vil komme over til folkemøde i år og forrige år og året før det og så videre. Jeg ved ikke. Jeg kunne have taget det over med Men in Black her i sommeren 2021. De var der, jeg tror ikke, der var noget i sommeren 2020. Der var vist noget i sommeren 2021. Der var noget demonstration. Jeg ved ikke, jeg har heller aldrig været på Bornholm, men kunne godt tænke mig det. Men hvis jeg skulle til Bornholm, så skulle det ikke være under folkemøde eller dolkemøde, så skulle det være andre tidspunkter eller andre uger af sommeren. Jeg vil helst være der om sommeren. Jeg tror ikke, det er rart at være der om vinteren, jeg ved ikke. Men det er det. Og måske er bornholmerne stolte over deres festival. Jeg aner ikke. Jeg er lidt træt af, at de her mennesker får så meget taletid. Så at man bare skal holde helt op med at stemme på de her mennesker. Man får intet ud af det. Altså, det er bare spild af tid. Altså, det er bare... Hvis du er interesseret, jeg ved ikke engang, hvor meget det koster at tage på folkemødet. Nu skal jeg lige undersøge det engang. Politisk prisliske folkemøde. Helte. Jeg skulle lige glæde mig. Der står her, folkemødebillet, kør så meget i bus du vil i folkemødedagene for 250 kroner. Vi anbefaler, at man køber den særlige folkemødebillet via rejseplanens app eller på BATs kontor i Rønne samt de regionale busser. Billetten koster 250 kroner og giver adgang til alle BATs busser samt særlige ekstra busser af dagene onsdag til søndag i uge 24. Hmm.
altså, jeg ved ikke, om det koster at komme ind på, hvad skal man kalde den, festivalspladsen. Om det bare koster at komme over på Bornholm, så skal man jo også have overnatning, man skal også have... købe billet til Bornholm, Bornholmslinjen og fly og så videre. Der står her, billetter til BAT. 4 dages billet, folkemøde, 250 kroner. Det er ikke så dyrt, synes jeg, men... de penge vil jeg ikke bruge på det. Altså, hvis jeg skulle på dolkemøde, så skulle det være, fordi jeg skulle have min mikrofon med. Den store af dem, den til 60 watt. Ikke den lille, jeg har en, der er mindre. Tag ud foran festivalspladsen. Jeg har sikkert ikke fået lov til at komme ind. Jeg skulle måske også have meldt til politiet, sådan jeg ikke bliver anholdt. I ved sikkert godt, hvem jeg er derovre på Bornholm alligevel. De samarbejder med Københavns Politi, så de ved sikkert godt, hvem jeg er jo. Jeg er på deres såkaldte terrorliste sikkert. En af de mest fredelige og rolige mennesker, der findes, men de vil jo bare ikke høre sandheden jo. Men jeg vil ikke engang nærme mig det der festivalsplads, hvor de alle sammen er. Altså, det spilder tid, mand. Altså, 250 kroner. Og så skal du have noget at spise. Så skal du overnatte. Der er sikkert nogen, der har taget telt med. Der er måske nogen, der sover på hotel. Det kan hurtigt rundt op af at blive en 2-3.000 kroner for det hele. Altså, nej tak. Nej tak. Nej tak. Til jeres latterlige, ligegyldige propaganda. Pis. Skal vi lige se folkemøde indtjening. Indtjening. Her er der nogle skeptiske artikler, der ændrer folkemøde af moderne pamperi, vi betaler for. Det bliver nødt til at vise en anden video, men slut herfra. Jeg skal i hvert fald ikke på dolkemøde i år. Jeg tror heller ikke, at jeg kommer til næste år. Altså, jeg ved det ikke, men det siger mig ikke så meget. Altså. Hvis jeg skal endelig diskutere med dem, så tager jeg det op. Og der er jo nok ikke nogen, der er anden løbet af sommerferien. Det er der heller ikke inde på Københavns Rådhus, så jeg kommer forgæves. Men jeg overvejer at tage op og filme ved Christiansborg med min telefon. Det er der ikke nogen, der kan sige noget til. Men der er nogle få møder derinde, der foregår sådan hist og pist løbet af sommeren. Men der er ikke ret mange derinde. Så ja, det var det. Men så hvis man skal have fat i dem og diskutere med dem, eller svine dem til, så skal man vente helt, er det ikke sindssygt? Man skal vente helt til oktober måned, før at der åbnes igen derinde. Jamen, det er jo helt sindssygt, mand. Og vi ved godt, at der foregår noget hele vejen til oktober måned. Altså, de sidder ikke stille. De er til møder de forskellige partier, de organiserer sig og holder foredrag eller whatever. Altså, de laver noget hele tiden. De sidder ikke stille derhjemme og gør det altså ikke. Så, men det er bare sindssygt, at man skal vente så lang tid på, at de kommer den. Altså, det er med lang sommerferie fra juni til oktober. Det juni, juli, august, september, oktober, det er 5 måneder nærmest. 4, fordi de arbejder også noget i juni, så 4 måneder. 4 måneder sommerferie, det er helt gakket, mand. Altså. Så der er sikkert også nogen, der arbejder indimellem, og så holder de pause, og så arbejder de igen. Altså, det er bare... det er bare stinker... Så har jeg op hele vejen igennem, mand. Så.
slut herfra. Farvel og tak.